I ZXPens kan man i forbindelse med brugerens registrering af firmakørsel i egen bil bede brugeren om at angive bilens drivmiddel til brug for beregning af virksomhedens CO2-aftryk. Der registreres en fra-adresse, der registreres en til-adresse, distancen beregnes, og nederst kan brugeren angive køretøjets drivmiddel. Det er her muligt at vælge 3 CO2-registreringstyper. Her vælges elbil. Den beregnede distance er oprundet til helt tal og er allerede udfyldt i feltet CO2-registrering, da kilometer er målenhed for denne type CO2-registrering. I opsætningen af CO2-tracking er det angivet, at en elbil udleder en given CO2-mængde og hører til scope 1, 2 eller 3. Informationen kan trækkes ud af ZXPens og vil være et vigtigt input til virksomhedens CO2-regnskab.